Og så siger vi så velkommen til Gode Fif. Og det er min gode ven, Brutus fra Satan. Jeg sagde til dig, du skulle vente. Du skulle vente det til senere i programmet dog. Nej, sluk dem. Du tager jo ild til det hele. Jeg ved ikke, hvordan man slår. Nej, altså for Satan. Nå, nu er det rigtigt. Jamen, det er også meget fint, Brutus. Det må jeg godt sige. Nå, ja. Men jeg vil bare sige hej og velkommen til Gode Fif. Mit navn det er... Hvad var det? Ja, mit navn er Pedro Fette. Kan du lige fortælle, hvorfor det hedder Pedro? Ja, det er så nok fordi, at det hedder Peter til efternavn. Det skulle da ikke derfor. Ja? Det skulle da ikke derfor, det skulle da på grund af det med dine børn. Ja, nej, det har jeg. Du holder bare din kæft. Ja. Nu skal vi i gang. Ja, og vi vil godt gerne forklare noget om, når man skal ud på lejr i den danske skov. Og der vil vi så forklare noget om et af Danmarks største rovdyr, nemlig hjorten. Det er så en meget fin eksemplar af en meget stor kronhjort. Ja. Så det vi gerne vil fortælle, det er, hvad man skal gøre, hvis man møder en kronhjort. Og Peter, du går bare i gang. Ja, og jeg vil sige, at kronhjorten bliver meget, meget påvirket af, hvor stor du er. Så du skal enten gøre det, at du prøver at gøre sådan her, og hvis den kommer for tæt på, også vise dit eget angrebsmode, altså dine tænder. Ja. Eller hvis bare du har nogle gummiblade med i skoven, så skal du gøre noget meget stort. Ligesom han der fra Atletico. Ja, og enten vise din tænder dit eget våben. Eller også, hvis den er alt for tæt på, så skal du trække dit våben, ligesom jeg gør så fint nu. Og så skal du bare smadre den alt, hvad du kan i hovedet, så mange gange her. Og hvis den nu gør noget fedt, hvad er det så, man skal, Peter og dig? Hvis den gør noget sødt, så skal du da i hvert fald vide, at du må endelig bakke af. For de er typisk meget aggressive, hvis de gør noget sødt. Og der er også en ting til, hvis der nu endelig sker det, at den så hakker i dig, og du får det sår, eller... Ja, hvis du får skabt også, arm. Ja, og du kan også komme tilfælde af, at der er sten splicet af dem. Vi har jo problemer med, at tyskerne lukker en masse af de åndssvage hjorts ud, som sten-splicet. Bare ryler, og se hvad man så skal gøre. Ja. Så skal du bare cirka lægge sådan her, som jeg ligger nu. Og så skal du holde et nødplus, rettere sagt et nødplus, i den her stilling, og så bliver de faktisk meget skræmte. Og hvis de så er dejligt søde, så kan man æde dem lidt på tissemanden. Er det ikke rigtigt, Peter? Det er jo rigtigt. Det ved du nemlig alt om. Ja, det gør kan jeg. Kan du fortælle en lille historie? Ja. Nej, ikke. Jeg tror, vi venter til klinikken. Men jeg vil også lige sige, at de gensplejser, de kan typisk godt sidde fast i dig, hvis de har de lange næber. Så tager du fat, tager lige så stille her, og så tager ordentligt fat og river ud. Men hvis du nu endelig bliver såret, så skal man bruge Vel Ultra. Det er noget af det bedste, man kan gøre, hvis du har fået sår. Ja, ellers så kunne du også bruge en gammel dansk, men nej. Skal vi ikke godt sige det? Ja, den venter vi med. Ja, den gemmer vi. De små Chinese børn og... Ja. Ej, Peter Leif, nu skal du opføre dig ordentligt. Du kommer i fængsel sidste gang. Ja, bare fordi du kun kan lide dem, der er over 20 år. Det er ikke min. Det er jo klamt, hvis de er under 15, altså. Nå, tilbage. Ja. Hvis man nu er blevet bidt af de her sådan sindssygt farlige kron... Nu kom jeg lige til at savle. Det sker af til. Nå, men prøv at se her. Du skal bruge Vel Ultra. Ja. Det er meget, meget vigtigt. Kan du lige vise? Ja. Så hælder du noget ud her. Ja, det gør du meget vigtigt. Det er vigtigt, ikke? Og du skal faktisk typisk lige glide lidt henover, fordi det er meget, meget, meget farligt med, at bakterierne kom nu sprede sig ud over. Så skal du huske at have en tandbørste. Det skulle være en lukken. Nej, det er en tandbørste til en ko, det ved du også godt. Ja, det er alle, vi er jo fra dyreskolen, det er meget vigtigt, du også. Ja, det er det bedste af det bedste. Ja, det er uddannelse over uddannelserne. Se, så gør du det, du lige først starter med at rive lidt, og så... Ja, det var sgu da efter, vi kom i fængsel med de her små børn. Vi kom. Ja, altså før var han jo faktisk kemiker, og jeg var... Du var pædofil. Nej, jo, du var det, der var noget pædo. Au, for fanden. Nå, tilbage. Ja. Så starter du med at virkelig prøve at det. Au. Ja, det gør det, Dun. Det er jo trods alt en tandbørste til en ko. Men det er også problemer, fordi næbbet, hvis du kigger på denne farlige møgdyr, så kan den have de problemer, at den har meget, meget knækket næb. Og det er ikke sige knæppet for at åbne skærmen. Det
Det duer simpelthen. Nej, det har du altså også ret i. Men altså... Ja, fortsæt! Ja, ikke? Og jeg vil også sige, at ellers så er der en meget, meget, meget let måde at få dem væk. Ja, det er den her måde, som jeg lige... Nu viser han. Ja, nu vil han lige vise den igen, ikke? Så, bare så lad mig lov, og så skal du bare køre den i stedet foran næbet på den. På kronhjorten. Det er meget vigtigt, det. Og du skal passe på, hvis det er det, de kalder en pipfugl, så må du endelig ikke gøre det. De går helt amok. Ja, og nu vil jeg lige demonstrere, hvad de ville gøre, hvis du var en pipfugl. Men hvis det nu ikke duer, ikke? Hvis det er, at den ikke duer, så skal du altid have en håndvægt med, så du kan smadre skallen på den. Sådan her. Ikke også? Jo, okay. Og så fejrer man det altså til allersidst med en gammel dans. Det er altså godt til at slutte af med. Ja. Nå, vi vil sige tak for den her gang. Tusind tak. Jeg hedder Brutus, og det er Pedolife. Hej. Kom. Hej. Kom, nu skrider vi hen på kanalen. Jeg skal lige have den her med, hvis vi nu bliver overført. Ja, vi ses. Hej.